Hej og velkommen til Wonders Autos. Og lige inden vi starter videoen herud, så vil jeg gerne lige sige tak til alle jer, som ser med. Og stor tak til også jer, som har subscribet til kanalen. Vi har faktisk ramt 1.500 subscribers her på kanalen i løbet af 2021, hvilket jeg synes er rimelig mange mennesker. Jeg håber selvfølgelig på, at vi kan nå nogle flere i løbet af næste år, og derfor er målet sat for 2022 for 5.000 subscribers, hvilket kunne være ret fedt at nå. Så bare en generelt stor tak til jer, som ser med på de her videoer her. Det her det bliver den første speaker-video, som jeg laver sådan officielt. Jeg har fået sat noget lyd op og kamera op, så det skulle gerne spille sådan nogenlunde i hvert fald. Og bilen, vi skal snakke om i dag, er en af den bil, der holder bag ved mig her. Det er en Mercedes C220D. Det er en 2021-model. Mercedes har faktisk lanceret en helt ny C-klasse. Det her det er så den forrige model, godt nok, men stadigvæk en bil, som jeg synes er ret fed og egentlig stadigvæk holder de moderne standarder osv. Bilen her har jeg haft i 6 måneder. Det har været min hverdagsbil. Jeg har kørt lige omkring 10.500 km i den. Og jeg synes egentlig, at den har gjort det rigtig godt. Jeg er meget overrasket over, faktisk hvor langt den går på literen osv. Overall så synes jeg egentlig også, at bilen den har et mega fedt look. Det her det er AMG eksteriør. Den har AMG line udenpå. Og også den der hedder Night Edition med tone ruder og sort optik og så videre. Og så selvfølgelig også 18 tommer AMG fælge i sort, således at det matcher med tone ruder og sort tagrening og så videre, og også rundt omkring vinduerne. Jeg synes egentlig, at jeg vil sige, altså rent, hvis jeg skal tage en station car i dag, så synes jeg egentlig, at den her op i den øvre halvdel i hvert fald i forhold til hvad man kan forvente fra en stationcar. Det her det er så også min anden stationcar, jeg har haft. Min første bil var en stationcar, det var en Volvo 47 fra 1992, tror jeg det var. Den her det er lidt noget andet, kan man sige. Som sagt så er bilen her en C220D, som jeg nok vil sige er faktisk en af Mercedes mest populære biler på markedet. Der kører rigtig mange af de her C-klasser rundt omkring, og man begynder også så småt at se den nye C-klasse, som er kommet på markedet. Den har lige omkring 200 heste. Jeg mener, det er 194 heste, den her har i en 2,2 liters dieselmotor, 4-cylindret diesel. Og faktisk i snit, de kilometer, jeg har kørt 10.500 km i bilen, og i snit, der har den gået over 20 km i gennemsnit på en liter diesel, hvilket er min optik ret godt, kan man sige. En af de store årsager til, at man egentlig vælger at købe en stationcar, vil jeg mene, er bagagerumspladsen. Fordi at i og med, at den har en længere opsætning, så er der selvfølgelig også mere plads over i bagagerummet. Og hvis vi lige prøver at åbne det op her, det kan man egentlig bare gøre på knappen her. Bare holde den inde, så skulle den gerne åbne, og det gør den også. Så kan man se, at det er faktisk et bagagerum, hvor der er utrolig meget plads i. Og der er plads til, altså man kan have hunden her i, man kan have 4 store kufferter og så videre, og lidt af det hele. Og så har vi selvfølgelig bagagerumsdækken her, som automatisk kører op og ned. Det kan man tage af og smide ud og så videre, hvis det er, man har lyst til det. Men egentlig generelt et forholdsvis stort bagagerum. Og selvfølgelig automatisk luk her. Kører den egentlig bare ned. Sådan der. Når man snakker biler og så videre, så tænker man jo altid på, om der er noget lyd i de her biler her, og om udstyringen de er ægte og så videre. Og man kan bare sige her på Mercedesen her, på den gamle C-klasse, jeg tror også det er det samme på den nye C-klasse, der er de egentlig bare mega fake. Jeg har en god gammeldags tomstok til lige at tjekke det. Men der er plastik inde i afgangsrørene her, så der kommer i hvert fald ikke noget sort diesellås ud af dem. Det gør der ikke. Sætter man sig ind bag C-klassen her, så er det faktisk også en bil, der er sådan okay meget plads i over bag. Nu prøver jeg lige at sætte mig ind her. Og altså, jeg er 1,75 høj, og jeg har faktisk masser af plads til loftet her, cirka. Jeg skyder på en 10-15 cm. Der er plads til en i midten her, og en ved siden af. Som sagt, og der er også okay plads her til benene, i hvert fald i min størrelse, man kan sige.
Er man lidt højere, så er der selvfølgelig lidt mindre plads, men der er generelt god plads herovre bag i den også. Så det er helt sikkert også et plus, vil jeg sige. Så tager man så lige en tur over foran, hvor der bliver tilbragt flest timer, så er det lidt samme opsætning med en fed kondition på døren, hvor du kan styre elvinduer over det hele. Jeg tror, det er standard i alle biler i dag. Men elvinduer for og bag selvfølgelig. Du kan åbne bagklappen dernede osv. Der er lys her, Mercedes lys i logoet. Vi har igen AMG syninger på motterne. Et rigtig fint førersæde også med god komfort. Og så har vi det opdaterede infotainment system. Det er slet ikke ligesom den nye C-klasse, men stadigvæk et rigtig moderne opsætning her, i min optik i hvert fald. Vi prøver at tage en lille køretur i bilen her. Så egentlig bare ind i kabinen. Og den har selvfølgelig nøglefri betjening, så det er bare at trykke på startknappen, når du har sat dig ind. Skruer lige ned for musikken, og så igen, altså virtual cockpit har du selvfølgelig foran dig her, og så har du en skærm her i midten også, og ellers bare midterkonsol og så videre her, med night edition på, og cupholder, og egentlig også fornuftig plads herover til Habengoods forskellige ting, og igen, bagved der er sådan en fornuftig plads, kan man sige. Så det er egentlig meget, fint, synes jeg egentlig, at den er. Jeg synes, min optik, så er det i hvert fald en rigtig fin kabine. Nogle mener selvfølgelig, at den godt kunne trænge til en opdatering, og det er også det, den har fået med den nye C-klasse. Men ellers så generelt, så er det faktisk, synes jeg i hvert fald, en rigtig pæn kabine, som den er her. Bilen her, den er selvfølgelig udstyret med en automatisk gearkasse. Den her gearkasse her, den har 9 trin, hvilket sige, at den har 9 gear. Og det er også en af årsagerne til, at bilen her ikke bruger ret meget brændstof ved almindelig kørsel. Man kan sige, at nu ligger cruiser med 82-83 km i timen, og vi ligger med en omdrejningstæller på 1300-1400 omdrejninger. Og det betyder egentlig, at motoren egentlig mere eller mindre køre i tomgang, næsten i hvert fald. Det samme er det, når jeg kører ud på motorvejen, så ligger vi kører i selvfølgelig i 9. gear, som er det højeste, og der ligger den også og kuser med 130-135 km/t på cirka en 1400-1500 omdrejninger. Så vi ligger hele tiden lavt i omdrejningsmoment, og det gør egentlig, at motoren ikke den bruger så lidt brændstof som muligt. Det var så min gennemgang af Mercedes C220D. En bil, som jeg som sagt har haft i 6 måneder her. Den skal leveres tilbage til Ejner Hessel i morgen. Jeg har kørt den på en kort leasingaftale fra dem af. En 6 måneders leasingaftale. Og jeg har egentlig været fint tilfreds med det. Nu har jeg så købt en Land Rover Defender i stedet for. Jeg vil gerne have min egen bil igen, så den skal jeg nok prøve at lave en gennemgang af lidt senere. Men overall så vil jeg sige, at hvis man er på markedet efter en station car, så ligger den her sådan rimelig højt. Det kommer selvfølgelig lidt an på, hvad ens budget er. Så derfor, hvis jeg skulle give den her bil en rating fra 1 til 10, så vil jeg sige, at den ligger omkring 7-7,5 i stationcar-segmentet i hvert fald, i min optik. Det kommer selvfølgelig lidt an på, hvad budgettet er, hvad man er ude efter osv. Men klart en bil, der kører perfekt på vejene, og kan det hele, kan man sige. Altså langt på literen, fin. Rigtig god komfort faktisk også, synes jeg. Så derfor tænker jeg, at den ligger deroppe i den øvre rinde af 7-7,5 eller sådan, siger jeg deromkring. Men med det så vil jeg sige tak, fordi I så med i den her video her. Håber I kan lide nogle videoer, hvor der bliver snakket lidt om bilerne. Og så må jeg gerne sige til, hvis der er et eller andet, man kan køre bedre, selvfølgelig, så må I smide en kommentar ned i kommentarfeltet. Eller hvis I har nogle spørgsmål eller et eller andet til nogle forskellige ting, så siger I selvfølgelig bare til. Ellers så vil jeg ønske alle sammen en god jul. Tak for det. Hej.